Look at me now. Ikke ligesom andre dreng. Hvem er du? Ja, Nicoline. Okay, du har lige blevet også pænere end Mikkel. Skal vi lige lægge vores ting? Ja, lad os gøre det. Ja, mand. Fuck, jeg er sulten, mand. Ej, kan vi så ikke bestille pizza? Ouch. Ja. Er der ikke nogen, der har nummeret så? Ja. Åh, oh, tak. Ja, tak. Hvilken en skal vi bestille? Jeg kunne rimelig godt tænke mig nummer 150. Yeah. Yeah. Nu tager vi det bare. Yeah. Okay. Hej. Hej. Jeg kan godt bestille pizza nummer 150. Okay. Ja. Jeg vil få det om 10 minutter. Ses. Pizza, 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 pizza. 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 Hvad kan du byde på? Til det du vil fra mig. Okay. Fuck, mand! Han har snydt os! Fuck ham, mand. Bøserøv.
Hvem lukker dig ind? Jamen, jeg er ked af at sige det, men det var mig! Stop det nu, to. Så er det ud, to. Er du okay? Skal jeg puste på det? What are you waiting for? Har du mange problemer? I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me! Okay. Dreng for helvede. Det er nu, du sikkert slås. Giv en anden et håndtryk og kom videre. Morten. Drenge, de har lige udgivet stort respekt for jeres medmennesker. Så kan vi ikke alle sammen tage en fælles krammer? Jo, lad os gøre det. Oh. Men dreng, hvad skal vi nu lave? Get hyper! Get hyper! Get hyper! Get hyper! Ikke ligesom andre dreng. Jeg er ikke ligesom andre dreng. Ikke ligesom andre dreng. Jeg er ikke ligesom andre dreng. Ikke ligesom andre dreng. Ikke ligesom andre dreng. Dette var så endnu en fantastisk blockbuster af Kvadrathorn af Bøsekal i anden gange pi. Og så har vi lige en lille sidste meddelelse her. Vi vil godt alle sammen sige en god held og lykke på en ny skole, Johannes. Du starter på Kruse. Tak. Vi vil ikke miste kontakten. Nej. Det vil vi ikke. Held og lykke. Tusind tak. Heil Hitler! Vi kan bare, ind over skærmen kan vi bare lige sige, Frederik er med, ikke med i den scene, på grund af, han spidede det. Det er sjovt, at jeg spyttede det i den her sip. It's raining men! Hallelujah, it's raining men! Nej, drøm! Frederik, hvorfor er jeg? Jeg gør snart. Fordi Frederik ikke mig. Det har han faktisk. Du tager ikke. Du tager ikke to på den. Hvad er det kommet på? Ej, det er endda med at trække hans lov. Nu er det lige meget. Kom nu, gutter.